Jeg vil gerne bevise toppunktsformlen. Toppunktsformlen lyder, at toppunktet, som vi angiver med t, er lig med minus b divideret med 2a på første koordinaten, og minus d divideret med 4a for anden koordinaten. Her ser vi et andet grads polynom, hvor der er et toppunkt. Toppunktet er det øverste eller nederste punkt på symmetriaksen, der opdeler toppunktet i to dele. Trækker vi en tilfældig streg igennem en tilfældig vandret streg igennem andengradspolynomiet, opdager vi, at det sker to y-punkter. De har altså samme værdi. Går vi ned, kan vi se, at hvis vi kalder denne værdi for x0 minus x og x0 plus x, der er samme afstand mellem x0 plus x og x0 minus x, som der er fra x0, som vi altså har identificeret som toppunktet. Nu kan vi sætte disse punkter ind for at finde første koordinaten for disse punkter, som altså er de samme. For dette vil vi sætte dem ind i formlen ax i anden plus bx plus c på x's plads, der er de koder for andengradspolynomiet. Så vi får altså a gange x0 minus plus x i anden plus b gange x0 plus x plus c er lig med a gange x0 minus x i anden plus b gange x0 minus x plus c. Vi kan allerede nu se, at c'erne er på samme side af lighedstegnet, så dem kan vi fjerne. Her har jeg opløst parenteserne, så vi får altså ax0 plus ax plus 2ax0x plus ax0 plus bx er det samme som ax0 plus ax minus 2ax0 plus bx0 minus bx. Vi vil nu forsøge at formindske ved at fjerne de værdier, som er på begge sider af lighedstegnet. Vi vil altså fjerne ax0, ax, bx0, ax0, ax og bx0. Det vi har tilbage er altså minus 2ax0x plus bx er det samme som minus 2ax0 minus bx. Nu vil vi forsøge at isolere x0, da den identificerer toppunktet. Så vi får altså nu vil vi dividere. Nu vil vi forsøge at samle dem på hver sin side. Før. Så vi får plus 2ax0x plus 2ax0x er det samme som minus bx minus bx. Derved får vi 4ax0 x er lig med minus 2bx. Nu vil vi så dividere med 4ax på begge sider af lighedstegn for at isolere x0. Så vi får altså derved x0 er lig med 2 minus 2bx divideret med 4ax
Nu vil vi forsøge at formindske så meget igen. Vi ser, at der er x på begge sider af lighedstegnet, så dem vil vi fjerne. Vi ser også, at der er et total her og et firtal her, så vi vil halvere værdien, da det giver det samme forhold. Så vi ender altså med minus b divideret med 2a, som er, som sagt, første punkt på toppunktsformlen. Nu vil vi finde andet punkt på toppunktsformlen, og der vil vi sætte minus b divideret med 2a ind i andengrads polynomiumslinjen formlen, da den koder for det andet koordinaten, når vi sætter første koordinaten ind. Så vi vil gøre følgende. Vi vil sige f til minus b divideret med 2a er lig med a gange minus b divideret med 2a i anden plus b til minus b divideret med 2a plus c. Nu vil vi så gange ind i parentesen. Nu vil vi opløse parenteserne. Og derved får vi det klipper det helt lidt. A gange minus b i anden 2 minus b i anden gange minus 2b i anden divideret med 2a 4a i anden. Det klipper vi ud. Så nu vil vi gerne opløse parentesen. Så vi får altså, nu vil vi gerne opløse parentesen. Så vi siger minus b divideret med 2a i anden, så vi ganger minus b divideret med 2a i anden med minus b divideret med 2a i anden, så vi får altså b i anden divideret med 4a i anden, og vi skal huske, at vi stadig skal gange a ind, og når man ganger a en værdi udenfra ind i en brøk, så ganger man simpelthen ind i tælleren. Så vi får altså a gange b i anden. Og så har vi også b-værdien her, så når vi ganger b ind, så får vi simpelthen bare minus b i anden over 2a plus c. Nu vil vi så gerne forsøge at kunne lægge dem alle værdierne sammen. Da vi har et a her og et a her, kan vi krydse den her a ud for at fjerne det a, der er i anden, værdien her i anden ned, da der står begge sider brøkstegen. Vi kan ydermere fordoble denne værdi for at lægge den sammen. Så vi får altså 4a og minus 2b i anden. For at lægge 4 ind, vil vi forstørre med 4a. Så vi får 4ac over 4a. Derved kan vi lægge dem alle under en brøkstreg, hvilket vi vil gøre her. Minus b i anden
minus b i anden. Så vi har altså b Så vi har altså b i anden minus 2b i anden plus 4ac over 4a. Og da vi har b i anden minus 2b i anden, kan vi simpelthen bare fjerne et af dem. Så det vi har tilbage er altså, vil de gå ud med altså, har vi altså b i anden plus 4 minus b i anden plus 4ac, og den værdi er altså lig med d minus d. Så vi får minus d over 4a, som altså er anden koordinaten for toppunktet.